Ah ja, godmorgen og rigtig hjertelig velkommen her til søndagsvloggen. Det er jo blevet hen, det er gået hen og blevet søndag igen. Jeg synes, det er dejligt sådan en søndag, at man lige kan slappe lidt af og tænke lidt over, hvad er det egentlig, der er sket i løbet af ugen? Og noget af det, som jeg synes, der var super spændende den uge, som jeg har haft, det er, jeg fik spørgsmålet, jeg var ude på et møde faktisk, og det var meget hyggeligt. Vi sad og snakkede lidt frem og tilbage, og det var egentlig nogle andre ting, vi skulle snakke om, og lige så kom vi til at falde lidt over, hvad man egentlig havde lavet før, og man fik en snak med alle de her ting. Og så kom vi til at snakke om, hvad et brand det er. Hvad er et brand? Og det er jo det her med et mærkevare, at er The Morning Show et brand? Det kommer jo sandelig an på, hvem du spørger. Er Lego et brand? Ja, det er helt sikkert et brand. Er Mærsk et brand? Ja, det er det. Er landsholdet, det danske fodboldlandsholdet, det er et brand? For nogen er det. Men hvad er et brand? Og hvad skal der egentlig til for at skabe et brand? Og er det muligt for dig, som sidder og kigger på videoen her, at rent faktisk skabe et brand, uden at det skal koste dig en formue? Det kan være svimlende dyrt at gå ud og skabe et brand, hvis man skal ud og sige, at jeg vil generere, jeg vil lave en ny Lego-forretning, jeg vil lave et stærkere brand end Nike, eller gøre det, som Hummel har gjort, også bygge et super brand op, som jo er blevet kæmpestort. Et virkelig hardcore brand, hvis man kigger sådan ud i den helt store verden. Der er en opskrift på, hvordan man skal lave et brand, og jeg skal nok give dig opskriften her sidst i den her udsendelse her. Men inden vi når så langt, så skal vi lige have defineret spillereglerne for et brand. Hvad er et brand? Hvad skal der til for, at brand det er et rigtigt brand? Vi kan hurtigt blive enige om, at det handler om et værdisæt. Det skal være klart defineret værdisæt, der er omkring brandet. Hvis man ikke har en fuldstændig klart defineret holdning til, hvad et brand det er, hvad det er, det skal stå for, de grundlæggende værdier, så kommer det til at knibe rigtig meget. Hvis nu vi tager Lego for eksempel, værdierne der, det er noget med leg godt, det skal være muligt at bruge sin fantasi, og i virkeligheden skabe nogle fantasiverdener og bruge sine kreative evner til at bygge en ny verden. Lego har jo også en helt fantastisk historie faktisk. Det er helt vildt, ikke? Man starter med at lave nogle træklodser af noget som legetøj, og man begynder at udbygge det, og man finder ud af, at man kan lave noget plastik, og man laver de her klodser. Og lige pludselig så har man genereret en super virksomhed, som er i dag måske en af de mest kendte legetøjsmærker i verden overhovedet. Så den måde, den er på plads. Følelser omkring det, synes jeg også er vigtigt, at man har for et brand. Når man siger Lego til mig, så er det sådan, jeg får fornemmelsen af, at det er noget, man hygger med. Det er noget, man kan bygge med sammen med sin far eller sammen med sin mor. Det giver nogle muligheder for at sidde og hygge sig lidt, og det er en social fornemmelse omkring det. Det Lego, følelser er individuelt. Og grunden til, at jeg sådan lige tager Lego frem her, det kommer jeg nemlig også til at snakke om på mødet der, at Lego for nogle år siden efterhånden, det er en del år siden efterhånden, faktisk var ved at lukke. De havde faktisk glemt deres brand i deres iver for at blive en kæmpe virksomhed. Det som de havde gjort, det var, at de havde gået Hollywood-vejen. De satsede benhårdt på Star Wars og på, jeg tror også, der var noget Indiana Jones, nogle forskellige Lego-serier, og det har sikkert kostet kassen at være med i det her Hollywood-race, og være Batman også for den sags skyld, kommer også ind over og sådan noget. De her superfigurer fra Marvel og så videre. Og det koster penge i royalties til dem, for at få lov til at markedsføre sig sammen med de her film og gøre de her ting. Men ikke desto mindre, så begyndte Lego-brandet at smuldre en lille bit smule. Man fik nogle problemer omkring det, og det var faktisk ved at lukke butikken. Det, der gik galt, var jo nok, at man glemte ens historie og ens værdisæt. Den frie leg, den fornemmelsen af, at man kunne sidde og bygge noget, som man selv bestemte 100% om, hvad der skete, forsvandt ligesom i det her Hollywood-eventyr. Jeg kan godt forstå, at man prøvede at gå den vej. Det er jo nærliggende at være så stor. Kan vi tage det næste skridt? Skal vi være større end Star Wars? Skal vi være en naturlig del af alle merchandise fremadrettet? Men man glemte bare lige, at når man gør det på den måde, så er den verden, som du sidder i, den er bygget til dig på forhånd. Den kreative del bliver mindre, og det her indlæring og leg bliver også mindre. Pludselig så er man hooket op på en film, som man har set, man er hooket op på nogle figurer, og den fri fantasi forsvinder en lille bitte smule, og jeg tror faktisk, at det forsvandt rigtig meget. Hvis vi kigger på det, som Lego har gjort efterfølgende, Rebuild the World, og der rammer de jo spot on. For det man kan med Lego, det er, at du kan bygge
lige præcis det, du har lyst til. Du kan få dine Lego-figurer og bygge dine huse og lave underlige figurer og mærkelige ting. Lige præcis, som du har lyst til. Og hvis vi kigger på Lego Movie, som jo også er kommet ud af Lego-koncernen. Så den her, jeg husker, hvad han hedder, ham er den lille arbejder, som er den helt almindelige, er helten i filmen, fordi han er almindelig, og fordi han gør, hvad der bliver sådan forventet af, men han bryder også ud af det her, og faktisk begynder at opfinde nogle ting, blandt andet dobbeltdækkersofaen, som jo er en fuldkommen vanvittig konstruktion, hvor man har to sofaer oven på hinanden, så det vil sige, dem, der sidder nedenunder, de får dem, der sidder ovenpå hovedet i ansigtet. Han har så bygget den, fordi altså kan man jo sidde sammen, og det ender faktisk med, at dobbeltdækkersofaen faktisk redder dem alle sammen, fordi den bliver lavet om til en båd og sådan. Det er meget sjovt. Men det, der ligesom er i det, det er, at man er kommet tilbage til det her med, at man kan bygge selv. Brandet har fundet tilbage til sine rødder, og det har reddet Lego-mærket. Havde man ikke gjort det, så er jeg sikker på, at Lego var blevet købt af en eller anden rig investor ude i Asien, og så var det bare blevet merchandise, og så havde det for øvrigt været slut. Så der gjorde man det rigtige, man gik tilbage, man bevarede sine værdier, man holdt fast i sine værdier. Og det er også det, der kendetegner et rigtigt brand. Nogle faste værdier, noget, der er gået igennem lang, lang tid. Hvis du tager Mærsk, så er det jo over 100 år, at man har drevet et selskab ud fra rettidig omhu, og alt, hvad man gør, det skal være rigtigt første gang, og vi er der til tiden. Super vigtigt. Nå, så brand, det er altså fordi de sætter nogle følelser og en historie, som man skal have samlet. Og nu lovede jeg jo dig her at fortælle dig, hvordan du kan bygge dit eget brand, uden egentlig at have rigtig mange penge til at gøre det med. Jeg vil gøre det ved at fortælle dig en historie om, hvordan jeg byggede et lille bitte brand, som faktisk lever derude stadigvæk, og som har en hel del faste kunder, flere tusind faste kunder i dag. Og det er et brand, du sikkert ikke har hørt om, hvis du har hørt om, så er det meget sjovt. Det hedder IZSOK. Og det, der er i det, det er, at det er mine to drenge, Isak og Zacharias, og Sok, det er strømper. Jeg har faktisk nogle af dem på her, Isak Sok. Jeg ejer det ikke længere, jeg har solgt det. Men den historie, der bygger sig omkring, det var, at jeg åbnede en webshop, hvor jeg solgte strømper. Og for at sælge strømper på nettet, så kan man sige, at man ringer til JBS, og JBS-koncernen har ikke ved strømper. Man kan måske få fat i nogle Patrick, man kan måske få fat i noget festival, noget decoy, nogle forskellige mærker derude, og få lagt ind på en webshop, og så kan man begynde at sidde og sælge dem her, og det gik egentlig også okay. Og det, der så ligesom var i det, det var, at jeg kunne godt tænke mig at have mit eget mærke, for jeg kunne jo se, at hvis man fik produceret strømperne selv, så ville det blive meget, meget billigere, end hvis man købte en mærkevare, som for eksempel JBS-strømpen i indkøb. Man ville gå ned på en tredjedel indkøb, måske endda helt ned på en femtedel indkøb, hvis man havde sit eget mærke. Problemet er bare med sit eget mærke, det er, at enten så er det no-name, eller så er det ikke et rigtigt brand, og så er der ikke defineret værdisæt omkring det, og så er det svært at få det solgt, når det ligger ved siden af en JBS-strømpe. Men det, som jeg så gjorde, det var, at jeg skabte mærket IZSOK. Det er jo relativt hurtigt at finde på et navn. Det var ikke taget nogen steder, så det kunne jeg godt løbe afsted med. Så lavede jeg en brandstore, altså en website, som stadigvæk findes faktisk, der hedder izsok.dk, og derinde, der er der kun izsok-produktet. Det jeg så gjorde, det var, at når jeg ligesom havde defineret brandet herovre, det blev defineret som strømpen til familien. Der er blandt andet en strømpe, som har forskellige farvede tog, så det er nemt at sortere forskellige størrelser, kan have forskellige farver, og så har man ligesom styr på det. Og den her familie, værdisættet omkring det, det blev den solide strømpe til danskeren, som bare gerne vil have nemme, enkle strømper, og som har en høj kvalitet, og som er lavet af bambus. Det var ligesom udgangspunktet. Så jeg lavede altså mit værdisæt ved at finde nogle billeder faktisk, som jeg fandt på et eller andet stock-fotosite. Og jeg tog simpelthen bare dem ned, og dem holdt jeg fast i al min kommunikation derfra. Det var familien, det var halvvoksne, eller ikke helt små børn, men sådan børn, sådan en 8-10 års alder op til de flytter hjemmefra. Det var familiefaren, det var familiemoren, som har travlt og som ikke har tid til, at ikke gider ud og købe strømper, men som lever livet og som har et overskud. Altså nogen, man gerne vil identificere sig med, og så lærer al min kommunikation op af de værdier. Og det er en relativt god måde at definere nogle værdier på, det er at prøve at finde noget, som kan beskrive værdisættet, følelsen, fornemmelsen, historien i det. Det kan også være, at det er dit brand, det kan være en man kan sammenligne med en schweizerkniv for eksempel, at jamen, schweizerkniven har nogle egenskaber, de egenskaber har mit brand også. Det kan være, at du sælger
en saks, som kan klippe i alting, og som også kan skære, hvad ved jeg, et eller andet, whatever. Men det ligesom handler om, det er at prøve at identificere nogle forskellige ting, som ligger helt fast. Beskriv dit mærke som et menneske, som et dyr, som en ting. Gør du det, så er det nemmere for dig at holde fast i det. Hvis du risikerer, at du laver sådan en Lego, så skrider det for dig. Så iset sok er jo selvfølgelig strømper. Det kan aldrig blive en t-shirt. Det er kun strømper, og det var det, det var. Og det er det, det stadigvæk er. Så det, jeg så gjorde, det var at bygge den her webshop. Så havde jeg i sådan set skabt en brandstore for den her strømpe. Jeg kørte den op og forklarede, hvad det var. Fortalte en historie om det. Fik nogle forskellige ting på plads. Du er selvfølgelig velkommen til at hoppe ind og kigge på det bagefter. Og så solgte jeg de her strømper her ved siden af JBS-strømpen og Ekvid-strømpen og hvad de ellers hed alle sammen i den blandede webshop, som jeg havde. Og det betød jo, at mit iSet Sock-produkt, det faktisk kunne blive premium-priced lige en halv tand under JBS-strømpen. Og det gjorde jo så, at folk de købte iSet Socken, fordi det var det samme sted, den blev lavet stort set som JBS'en. Så det er samme kvalitet. Så det endte med, at jeg kunne sidde og købe ind for en femtedel af beløbet og faktisk sælge til næsten den samme pris ved at have skabt et brand på den her måde. Det jeg gjorde helt konkret, det var, at jeg sagde, fint, nu skaber jeg et sokkemærke. Jeg laver en webshop specifik til den her webshop. Jeg sælger kun den her mærkevare her. Begynder at brande den stille og roligt, for skabt nogle kunder over på den originale side. Når man så går ud og søger på ens mærke, kigger på iSet Sock, man skal bestille nogle nye, så kommer man over på brandsitet, og så begynder man at handle på brandsitet. På den måde får man skabt et brand. Det er ikke noget, der sker overnight. Det tager tid. Men de folk, som der har valgt at købe produkter, de genkøber produkter, de kan kun finde det et sted, jeg ejer. Det er mærke, jeg ejer, det er brand. Og så har du faktisk skabt dit eget brand. Og det var egentlig det, jeg gjorde med iSet Sock. Hold da op, det var en lang historie om strømper. Men jeg tror, at du har fået pointen med herfra. Det egentlig handler om, det er at kommunikere klart og tydeligt. Lad være med, hvis du sidder og har en webshop, hvor du sælger andre produkter. Lad være med at lægge dit produkt kun ind der. Sørg for at lave en brandsite, der virkelig spiller i forhold til det værdisæt, som du har tænkt at bygge op. Beskriv det som en familie, beskriv det som en person, som et dyr, som en ting. Det er et godt sted at starte og få skrevet ned, hvad det her det går ud på. Hvordan kommunikerer jeg, hvordan taler jeg, hvad bil kører jeg i, hvor bor jeg henne, dyrker jeg motion, går jeg i motionscenter. Hvad er det, jeg gør, som man kan tage med i sin historie omkring sit brand fremadrettet? På den måde får du en klar og entydig kommunikation, og stille og roligt lærer du også dit eget brand at kende, når det udvikler sig. Holder hele tiden fast i værdierne, og så har du faktisk skabt et brand. Det tager selvfølgelig tid, men du kommer til at tjene langt flere penge, hvis du er fræk nok til at tage en premium price fra starten. Og det synes jeg, du skal gøre. Lad være med at starte billigt ud. Det er for dumt. Læg dig i samme priskategori, som dine konkurrenter de ligger i, og som har et brand i forvejen, så vil dit brand også blive solgt. En del af perceptionen, en del af opfattelsen er også, at det ikke er billigt, det er samme pris som de andre brands, du gerne vil sammenlignes med på markedet, så vil du også få succes med dit brand. Men det tager selvfølgelig et stykke tid. For mig, der tog det vel et lille år, og så har jeg faktisk skabt de her 3-5.000 kunder, som lå og købte de her strømper mere eller mindre kontinuerligt, og det er super fedt. Så det kan sagtens lade sig gøre. Godt, hvis du synes, at hvis du synes, der var udbytte i dagens video her, i dagens vlog her, så kunne jeg være super, super glad, hvis du lige vil stikke den like en gang, tryk på abonner, måske lad os trykke på klokken, så vil du rent faktisk også få en besked næste gang, der er en video her fra The Morning Show. Om hvorvidt The Morning Show er et brand eller ej, det vil jeg lade være fuldstændig op til dig, som sidder og kigger på her. Jeg håber bare, at jeg ser dig igen fremtiden, og nu vil jeg suse ned i køkkenet og lave morgenmad til familien her søndag, inden de står op. Ha' en helt fantastisk søndag. Vi snakkes ved. Hej!